Enhedslisten, fordi vi kæmper for et grønnere miljø. Jeg stemmer Enhedslisten, fordi det er det eneste parti, der virkelig støtter og respekterer mennesker. Jeg er bange for, at jeg aldrig kommer ud i det danske samfund og bliver integreret ordentligt. Det er derfor, jeg stemmer Enhedslisten, fordi det er det, de kæmper for. Den globale opvarmning truer vores fremtid. Selvom vi er et lille land, kan vi stadig bidrage til en grønnere verden. Men vi er nødt til at tage initiativ nu. Vi kan bidrage til et bedre miljø ved at gøre den kollektive transport større. Vi vil gøre det gratis. Hvis den offentlige transport er gratis, vil jeg helt klart bruge her. Hvis staten spenderer 10,5 milliarder kroner på at indføre gratis kollektiv trafik, får borgerne 10,5 milliarder kroner ekstra i lommerne. Den kollektive trafik vil vokse med 75%. Godt miljø kræver glade mennesker, der vil bidrage og arbejde til vores samfund. Men der er også nogle mennesker, der ikke kan, og det er vigtigt, at de får den støtte, de behøver. Det er også vigtigt, at folk ikke går rundt med frygten om, at denne støtte en dag bliver taget fra dem. Jeg går hver dag med en frygt for, at der ikke vil være penge nok til mig, når jeg skal på pension. Jeg går hver dag med en frygt om, at jeg mister min job, så jeg kan forsørge min datter. Jeg har siddet i asylcenter i 5 måneder. Jeg er bange for, at jeg aldrig kommer ud i det danske samfund og bliver integreret ordentligt. Det er også vigtigt, at udlændinge får den støtte, de behøver. Vi mener, at det skal være muligt at deltage på lige fod i samfundet, uanset etnisk baggrund. Vi skal beskytte mennesker på flugt, og retssikkerheden for asylansøgere skal styrkes. Det er at stå sammen imod udfordringer. Det er at være åbne over for hinanden. Styrker fællesskabet. Styrkelse af fællesskabet skaber et bedre velfærdssamfund. Og formindsker forskellen på rig og fattig. Og det vil på det lange sigt skabe mere vækst.